helt sikkert frisk på, at det var nogle dude nogen dage. Tror jeg også, at den fungerer udmærket. Yes! Det lyder nice. Der var lige en trio alp. Og jeg fik dem. Jeg fik den ene i hvert fald. Skal de... Ah, det er alp tower. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Nej! Så brugte han lige alt sin end, grineren. Kan jeg vide, om han kan messes igen? Jo! Det kunne de fandme! Jeg slår mig igen, ikke? Jeg fik den samme sorg to gange. De wrestlede ham, og så kom han tilbage, og jeg fik ham. Der var nok en, der havde turen. Ej, hvad fanden er det nu? Alt efter...